Kom så. Kom nu. Hvad så? Har du nogle gode nyheder? What the fuck? Det var sgu da en del af aftalen. Hvad snakker du om? Kom ind. Ja, goddag. Jeg hedder Jørgen Mogensen, og jeg kommer fra politiet. Jeg har desværre nogle dårlige nyheder. Det er hvad jeg trænger til. Jeg beklager, men vi kan simpelthen ikke finde indbrudstyvene. Vi har let over det hele, men der er ingen spor at finde. Jeg har fået en bekræftelse på alle de ting, der er blevet stjålet. Har I ikke forstået det endnu? Jeg har sagt det op til flere gange. Det er 15 iMacs, 10 MacBook Pros, 5 iPad, 2 printer og 3 af min egen champagne. Jo, men som sagt, så gør vi vores bedste. Det er fandme også for dårligt. Når I kommer 1,5 time for sent, fanger jeg sgu da aldrig tyvene. Hvad fanden tænker I på? Prøv hellere at finde jeres færdighed. Hallo? Har du et eller andet nummer, jeg kontakter på? Ja. Ja, okay. Nej, okay. Du hører fra mig så. Jamen, er der langt imellem? Ja. Jamen, jeg har en lille vigtig møde, jeg skal til. Og så skynder jeg mig at komme med det samme. Ja, vores salgsgrænser her, de har været der sådan en hel del gange. I kan se, på vej ned her, så har vi fået solgt rigtig godt og grundigt ud. Det har været der sygt meget. Vi skal have ændret markant i vores købsstrategi. Det går simpelthen ikke det her. Det er virkelig dårligt. Ja, markedsforholdene har heller ikke været gode. Amerikansk økonomi har været helt nede i år. Men vi bliver simpelthen nødt til at gøre noget ved det. Er der nogen, der har et forslag til, hvad fanden vi kan gøre? Hallo? Hallo? Fuck! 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 Fuck, oh my god. Goddag. Ja, så ses vi igen. Har du et eller andet kører, jeg kan se? Ja. Ved du, hvor fuldstændig uansvarligt at køre sådan der, hva'? Ja, jeg er Det er travlt. simpelthen ikke i orden, det der. Ja, undskyldninger er der mange af. Ja, men jeg har virkelig travlt, jeg mener det. Bliv siddende, jeg kommer tilbage lige om lidt.
Okay, prøv her. Du slipper den her gang, men du kører forsigtigt den anden gang, du gør. Ja, Og var det heller ikke med det hele. Jo, tak.